godt til rette og høre med på denne historie. Der var engang langt ude på landet en lille og gammel bondegård. Der boede en far med 2 sønner. Hvad synes I, de 2 sønner skal hedde? Hvad synes I? Hvad skal bror 1 hedde? Bror 1, han skal hedde... Søren. Ja, Søren, det er et godt navn. Hvad synes I så, bror 2, han skal hedde? Jeg synes, han skal hedde Jan. Det er også godt. Det tager vi. Det er nogle rigtig gode navne. Søren og Jan mente, at de var de klogeste i landet. Jeg er bare så klog. Jeg er klogere end dig, da jeg ved mere. Søren og Jan mente, at de var så kloge, at de ville tage til byen og fri til kongens datter. For hun ville giftes med den mand, der var den klogeste i landet. Søren var klog, fordi han kunne hele ordbogen og byens avis udenad. Og Jan kunne alle lovene, der fandtes, og var god til at strikke, fordi han var god til at bruge sine hænder. De 2 brødre forberedte sig i 8 dage. Mere mente de ikke, at de behøvede. Nu har jeg forberedt mig i 8 dage. Jeg har øvet mig i 8 dage. De mente begge 2, at de ville blive den, som prinsessen ville vælge som mand. Faren gav dem hver en hest, som de begge kunne ride på til slottet. Dengang havde man nemlig ikke biler, som i dag. Her mine sønner, dem skal I have, fordi jeg er så kloge. Søren og Jan skulle til at ride ud af porten. Da Søren og Jan skulle til at ride ud af porten, kom den 3. bror. Hvad synes I, den 3. bror skal hedde? Hvad synes I, far? Hvad skal han hedde? Han skal hedde Karl. Det er et rigtig godt navn. Det bruger vi. Ingen havde tænkt på Karl, fordi han ikke var så klog som de andre. Og da han så sine brødre i deres fineste tøj, spurgte han: Hvor skal I hen? Det kommer ikke dig ved. Hvis du endelig skal vide det, så er de på vej til slottet for at fri til prinsessen. Ej, der vil jeg også med og prøve lykken. Brødrene lo af ham. Far, giv mig en hest, så jeg kan ride til slottet og fri til prinsessen. Vel vil jeg ej. Du er ikke klog, du ved ingenting. Så tager jeg bare min gedebuk. Det er min, og den kan altså bære mig. Så red han afsted på gedebukken. Inden længe havde han indhentet brødrene, der roligt red afsted, mens de tænkte på alle de kloge og smarte ting, de ville sige til prinsessen. Hvor er jeg da så klog? Jo, se hvad jeg fandt på båden. Hvad? En død krage? Hvad vil du med den? Den vil jeg da give til prinsessen. Brødrene lo og red videre. Et stykke tid senere hørte brødrene Karl igen. Jo, se hvad jeg fandt på båden. Hvad har du nu fundet? Nå. Det er en gammel træsko. Hvad skal du med den? Den vil jeg også give til prinsessen. Brødrene rystede på hovedet og tænkte, at Karl ikke var rigtig klog. De red til, så de kom langt foran. Karl. Jo, så er jeg her igen. Det er det mest utrolige, man kan finde på vejen. Hvad har du nu fundet? Bror 3 viste dem, hvad han havde i lommerne. Hvad? Det er jo mudder. Ja, og er den fineste slags. Det bliver prinsessen også glad for. Men brødrene rystede igen på hovedet og red afsted alt, hvad de kunne, så de kom langt foran. De kom endelig til slottets port, hvor de fik udleveret et nummer hver og stillede sig i kø. En stor del af byens indbyggere var samlet i tronsalen for at se prinsessen og frierne. Men hver gang en frier stod foran prinsessen, slog tungen knuder, og han kunne ikke sige et ord. Så sagde prinsessen: Du er ikke væk. Så kom endelig den første bror ind. Ham, der kunne ordbogen og byens avis gennem 3 år udenad. Men alt dette glemte han, da han stod foran prinsessen. Der var meget varmt i rummet. Gulvet knirkede, og over ved vinduet stod 3 journalister og en minister og skrev alt ned, der blev sagt, så det straks kunne komme i avisen. Det er godt nok varmt herinde. Det er fordi, vi steger kyllinger. Søren blev helt overrumplet af prinsessens svar, så han glemte alt det kloge, han ville have sagt. Du er ikke væk. Slukører gik han ud, og så kom den anden bror ind.
Ham, der kunne alle lovene, og som var meget fingernem. Sikkert varmt der er herinde. Det er fordi, vi steger kyllinger. Hvad det har? Svaret kom helt bag på Jan. Du er ikke væk. Nu kom Karl ridende på sin gedebuk. Han sprang køen over. Karls, hvor er der varmt. Det er fordi, vi steger kyllinger i dag. Fedt! Så kan jeg måske få stik denne krav med. Det kan du godt, men har du noget at stege den i? Ja da. Karl fandt den gamle træsko frem og puttede kraven ned i den. Super, hvad med sovsen? Den kan jeg også godt klare. Karl fandt noget mudder nede i lommen og hældte lidt på kraven. Dig kan jeg godt lide. Du kan da give svar for dig. Dig vil jeg gifte mig med. Men ved du godt, at alt hvad vi siger bliver skrevet ned og kommer i avisen i morgen? Se den minister der. Han er værst, for han forstår ikke en pind. Prinsessen sagde dette for at gøre Karl bange, men Karl grinede bare. Så skal jeg give ham det bedste af det hele. Karl tømte sine lommer på mudder og smed det lige i hovedet på ministeren. Se da. Se du mine smukke klæder. Prinsessen begyndte at grine. Sej, det tror jeg ikke selv. Men det skal jeg nok få lært. Karl blev konge og fik en kone og sad på en trone. Og det har vi fået af ministerens avis, men den skal man aldrig stole på.